Først der starter jeg med at tage sådan noget gel på, som hjælper mig med at gøre fletningen meget stram. Og man kan også godt bruge vand. Det er bare fordi, jeg har købt sådan noget specielt noget. Man kan sagtens bruge vand. Og det sætter jeg bare på mest op i toppen, så der ikke er sådan nogle små hår, der stikker ud. Og ja. Og undskyld, det er lidt mørkt, men det var sgu lidt mørkt, det vi filmede. Og så fletter jeg egentlig bare helt normalt. Og jeg sørger for at gøre det meget, meget stramt, fordi så bliver det meget lettere at sy rosenknoppen op bagefter. Og når jeg sætter elastikken på, så sørger jeg ligesom for at tage den der lille tot, der er, bøje den sammen, så der ikke er sådan en tot, der stikker ud. Så jeg bøjer den lidt sammen. Det ved jeg ikke, om man kan se, men ja. Og så tager jeg cirka en armlængde af snoren, og så propper den ind igennem nålen og laver den dobbelt. Og så laver jeg en lille knude for enden, det kommer jeg også til at vise, og så klipper jeg et overskydende snor af. Så vi ligesom har en lykke med en nål i. Og så skal jeg sætte den ned. Jeg starter opfra og kører den nålen ned igennem, og det er helt ned i enden af fletningen her. Og så er der ligesom en lykke. Den skal så ind igennem lykken, så den ligesom sidder hæftet fast. Og det er meningen, at selve nålen og snoren skal ligesom være nedefra, så jeg kan tage bøje fletningen bagom. Ligesom jeg gør der. Og så bøjer jeg den bagom. Og så sætter jeg den ned op øverst igen. Og jeg behøver ikke sætte den ned i selve fletningen, men det er meget vigtigt, at man gør det nu, så man ligesom kører hele vejen igennem begge fletningerne. Og så kører man bare op og ned, indtil man når ned for enden. Og det er vigtigt ligesom i starten, at nålen peger op fra og ned, så at man ligesom kan sætte den ind under igen. Og det er det så her, jeg tager den op og ned. Og jo flere gange man tager den op og ned, jo strammere bliver selve fletningen og rosenknoppen. Og så tager jeg den lige op en enkelt gang, og så sætter jeg den ned, så den ender med at være under. Og så stikker jeg den egentlig. Det er meget vigtigt, at man stikker den lige ind, så man får en lige rosenknop. Og så stikker jeg den ind op øverst, folder den sammen, og så kører jeg den egentlig bare op og ned et par gange her, helt tæt på halsen. Indtil man føler, at den er stram nok, og den ikke vil gå op igen. Og man skal ende omme på den anden side af halsen, hvilket jeg viser lige om lidt. Så er du endt her på den her side, og så graver du lige lidt ned i håret for at finde en snor. Der burde være en snor dernede. Den tager du så ind igennem, ligesom jeg gør der. Og så har du en lille lykke, så du hæfter snoren, så den ikke går op igen. Så tager jeg så nålen ind igennem lykken der. Og strammer til. Sådan der. Og så klipper man bare snoren af og bruger en masse hårlak. Så alle de små hår bliver der.